Velkommen til Bos Verden, hvor vi i dag er besøg ved Vorup FB, og vi har Jonas Mogensen, sportschef. Ja. Det er sådan, det er en fantastisk titel jo et eller andet sted. Ja, det er jo vist bare en titel, tænker jeg. Det er alt muligt andet. Ja, og lige præcis det er jo sådan, det er i en lille klub, man skal kan mange forskellige ting. Jonas, siden sidst, hvad der skete i Vorup FB og den her rejse, I er på? Der har været travlt. Jamen, der er sket meget. Vi satte jo nogle projekter i verden omkring noget skolesamarbejde. Noget samarbejde med fodboldlinjen, hvor vi jo har været repræsenteret både til morgentræning og eftermiddagstræning. For at komme lidt tættere på vores medlemmer, vi har i klubben, men også tættere på dem, som ikke er i en forening. Og der kan vi se nu her, at det har været gavnligt. Altså, vi oplever i alle årgange egentlig markant medlemsstigning. Så den del af de samarbejde, vi har lavet, har været rigtig, rigtig værdifulde. Ja, grunden til, at I gjorde det, det er jo på grund af skolen, der ligger herude, at den kun har til 6. klasse. Og du gik selv ind faktisk og var børnetræner. Ja, altså jeg startede jo selv op med fodboldlinjen, hvor jeg var der tirsdag morgen. Har vi så fået nogen af vores frivillige mennesker derude nu her, sådan det ikke er mig, der er repræsenteret alle steder. Men rigtigt, Søndermarken slutter i 6. klasse, og der ved vi, at de skal andre steder hen, hvor at der måske geografisk er længere afstand til vores fodboldklub. Så det er vigtigt, at vi minder dem om, at hvor BFB stadigvæk står her, også når de skal længere ind mod byen eller et andet sted hen. Så hvorfor er det vigtigt det her for Vorup? Altså man kan mærke den her udvikling, som man gerne vil, og det er man jo selvfølgelig også nødt til i en forening, men den her udvikling går jo også mod noget, der giver nogle problemer på et tidspunkt med noget oprykning osv. Ja, altså, man kan sige, at vi rykker i Danmarksserien nu her, og har jo gjort det over al forventning. Og af mange fodboldtrænere, jeg har haft, der siger, at i sæson 2 er den sværeste. Så vi skal prøve at se, om vi kan, som jeg sagde for et år tilbage, at vi kan forblive et kontinuerligt Danmarksserie-hold. Men det er klart, at jeg drømmer da for byen af, og det sagde jeg også før vi snakkede sammen, at der skal være et sted, hvor de her unge mennesker kan komme hen, som måske bliver vejet for let, eller ikke rigtig lige har niveauet, når de er færdige som U19. Der skal der være et sted i byen til de her drenge her, og der synes jeg, at man skulle kigge ind i og se, okay, men kunne man lave noget sammen, enten af de moderklubber, der sidder sammen, eller kunne det være interessant for Randers FC at sige, jamen, skulle vi lave et eller andet sammen? Altså, man kan sige, at Randers FC er jo et fælles projekt i byen, hvor FB står en lille smule alene med det, som man egentlig gerne vil forstå på den måde. Skal I forstærke jer, så skal det næsten være med drenge, gamle Randers drenge, som spiller ude i Aarhus, eller Aarhus-spillere, der skal hertil, for ellers er der ballade. Ja, og det har vi jo det har vi jo virkelig bestræbt os på, hvis vi skal kalde det her vintervindue et vindue. Altså man kan sige, at vi henter tre drenge hjem, som har været i byen og har været en del af Randers FC's talentarbejde. Altså jeg synes jo, at den mest markante forstærkning, vi hentede, er jo Dion, som meget bekendt jo scorer et mål i træningskampen mod Malmø fra Randers FC, og en knæskade sætter en bremse for, om han skulle leve af fodbold allerede. Ham har vi jo fået hjem fra Brabrand, og vi har hentet Omer, som også har været en del af deres talentfabrik hjem. Og jeg synes jo, det signal, vi sender der, synes jeg er stærkt, fordi det viser jo lidt, at vi er et sted nu, hvor hvor FB også er interessante for de her drenge, der måske ser det som et springbræt. Og man kan sige, så har det jo ikke gjort noget, at vi har lavet den case, som vi lavede med Jesper Cornelius her i vinters. Nej, det er lige præcis også det, som man kan se, at det måske også er derfor, både de og noget mere, for eksempel, at de kan se, at man kan godt vækst i Vorup FB. Med henblik på det, med Jesper Cornelius, som gør det godt i Hobro, der har fået en kontrakt, der får I jo ikke nogen penge, kan man sige, ved han spiller derop. Nej, altså man kan sige, vi havde en rigtig, rigtig god dialog med Hobro og Lars Justesen. Og Hobro var rigtig ordentlig og god i det, og på baggrund af dialogen, jamen der fik vi et symbolsk beløb for et godt samarbejde, som vi så kunne udvikle vores fodboldklub i. Og så har vi fået noget videresalgsklausul ind i den aftale, Jesper har lavet. Men for mig er det ikke værdien af den her sum, vi har fået. For mig var mit største ønske, at Jesper måske kunne have fået lov at vise sig frem her i byen, frem for, at vi skulle sende ham til Hobro. Fordi jeg synes,
Jeg synes, det må være interessant for alle, der elsker fodbold i byen, at hvis du har en så dygtig spiller gående i baghaven, så synes jeg, at man skylder det at sige, jamen lad os prøve at give ham 5-10 minutter inden af serverkamp, men mere for at anerkende, at man også kan kigge her og sige, jamen måske er der mulighed for, at jeg kan komme ind og prøve miljøet i en reserveholdskamp eller andet. Og det skete ikke med Jesper, og så kan man sige, så havde vi en god dialog med Hobro, som havde ham op 2-3 uger på prøve, og Jesper viste så noget af det, han har vist i foråret ved os, omkring at han er klar til at tage næste skridt. Altså kigger på, hvor FB I mangler PT, når vi sidder her. Et point for at være sikret, at I skal spille det her oprykningsspil i Danmarksserien. Hvad er ambitionen så her til foråret? Bare spille det oprykningsspil, eller? Ja, vi kan jo ikke andet. Vi kan ikke spille mere om oprykningen, men det er klart, at hvorfor kan man ikke det, når man er blandt de sidste? Jamen, der er jo i byen her har vi jo moderklubaftalen at gøre, at det højeste rangeret, at vi kan være med i det Danmarksserien. Og det er jo det, vi må forholde os til. Så vi skal have nogle gode oplevelser, vi skal møde nogle fede hold, og vi skal på nogle fede fodboldstadion. Og så må vi jo se, om vi står og skal løfte en første plads op til sommer og fejre den uden en oprykning. Det må tiden jo vise. Men jeg vil sige, jeg tror, vi kommer til at præge oprykningsspillet, fordi vi ser stærke ud, og vi har mange, mange dygtige spillere. Og jeg kender selvfølgelig godt den aftale. Det er også derfor, jeg spørger, fordi nu møder Vorup FB jo det her loft, hvor man faktisk ikke kan vækst mere. Så det er jo en snak, man skal have på et tidspunkt. Ja, altså jeg vil da sige, at kan vi gå ind i et slutspil og gøre en god figur, og så bygge videre på det i sæson 2, jamen så synes jeg da, at man skulle prøve at åbne op og se, hvad muligheder der lå i at kunne lave et samarbejde. Ja. Altså Svende Poulsen begynder man også ved løn på en anden måde, end man har gjort tidligere, ikke? Jo, altså Svende kommer til at overgå til en lidt anden form for lønningsaftale, altså at han egentlig kommer på nogle løntimer herude, fordi der jo ligger noget i hans forrige kontrakt omkring, hvis han et oprykningsspil, det kunne give noget ekstra økonomi og sådan ting. Og det er også for at løfte det sportslige. Svende er færdig med en pædagoguddannelse nu her til sommer, og har også ytret, at han rigtig gerne vil lægge ekstra timer. Og det vil sige, at nogle af de timer vil han gerne ligge om morgenen herude med at se nogle fodboldkampe fra weekenden af, og lave nogle lidt mere konkrete ting på spillerne og sådan nogle ting. Så altså, han får ikke mere i løn. Vi prøver bare at lave aftalen lidt anderledes omkring, hvordan han kan bruge sin tid herude. Ja, altså Svend er jo også en af dem, der skal bruge sin energi der, hvor han er bedst. Og det skal man også hele tiden sådan ligesom have for øje, at man ikke overbebyrder ham med ting, der bare dræber energien, ikke? Fordi han har jo været fantastisk for klubben, kan man sige. Fuldstændig. Og så vil jeg så sige, altså den største fordel for det her, det er, at på et tidspunkt, så skal Svend måske noget andet. Og der vil det være rigtig, rigtig godt for os, at de trænere, som vi vil kigge på, der skulle ind og overtage efter Svende, jamen at de jo for eksempel kunne have deres daglige gang herude i et omfang, hvor det kan passe med deres arbejdstid. Og det er derfor, vi går ind og siger nu her, jamen at hvis man skal kunne det, jamen så skal vi kunne aflønne på en anden måde, hvor at man måske ikke nødvendigvis er påtvunget 37 timer om ugen, men man kan supplere op med den aftale, man har i Vorup FB. Jeg har også en drøm om, at vi for eksempel kommer til efter sommer at pålægge en morgentræning for nogle af de her drenge, vi har til at være under uddannelse, så vi giver det tilbud. Så vi prøver hele tiden at løfte os sportsligt. Okay, hvordan kan vi bygge mere på? Og når vi løfter os sportsligt senere, så prøver vi også at afsmitte det ned til vores børn og ungdom. Du kan jo for eksempel tage nu har vi til for et vaskeordning for vores U13-14. Altså vores ældste overgang, vi har i klubben, møder ind med støvler, ligesom senior. Og så har de en kasse med deres træningstøj klar, der er vasket til hver træning. Og det er det, jeg siger, at når vi sådan prøver at løfte overlæggeren, jamen, så løfter vi det ikke kun et sted. Vi løfter det gerne alle steder, så de egentlig harmonerer rimelig godt. Altså der er sikkert flere, der har sagt det, men jeg kan huske, OVC, han sagde det, træner i Randers FC, at klubber består, trænere forgår. Hvis man kigger på dig, du fylder meget, Jonas. Det samme gør Svend Poulsen. Er det her projekt bæredygtigt, hvis I to lige pludselig er væk? Det er det, jeg arbejder efter. Og det er det, jeg har meldt til min egen bestyrelse og til den hovedforeningsbestyrelse, der sidder, at det vigtigste for mig, det er, at det produkt, hvor FB er ved at blive til, at det er der andre, der kan gå ind og overtage. Det værste for mig, det vil være, at jeg skulle noget andet,
og at man egentlig, at det blev i fortællingen mit og Svendes projekt det her, sammen med en bestyrelse, som godkendte det. Så jeg håber jo, at vi er i gang med at skabe noget, der kan være andre, der kan overtage, og der kan have lige så stor interesse, som vi har det. Jeg synes, du kan se det lidt på, nu havde vi generalforsamlingen i går, der er en ny bestyrelse, der har sat sig i. Altså, vi har stadig Thomas Angersen som formand. Men noget af det, vi er gået efter, det er, at vi også rigtig gerne vil have halvdelen af erhvervsfolk. Og det vil sige, at vi vil rigtig gerne have nogle fodboldmennesker, og så vil vi gerne have nogle erhvervsfolk, der synes, at vores FB og det, vi går og laver, er interessant. Nu havde vi Morten Sørensen fra Klodskassen, som jo går ind og bliver en hjælpende hånd omkring kasserrollen og sådan ting. Og det, synes jeg, viser et signal omkring, at vi er på vej et sted hen, hvor vores FB ikke bare er to eller tre mands arrangement, men det faktisk er flere involveret, der synes, det er interessant. Hvor har I kigget hen, når I begynder at sammensætte de her forskellige ting med den her struktur, som klubben skal stå på? Hvad har I kigget til andre? Hvor har I fundet inspiration fra, hvordan I gerne vil have det? Ja, man kan sige, jeg fortalte dig jo for et år tilbage omkring min rejse i Fremad, og der kan man sige, at selve vores senioropbygning har jeg taget meget med derfra. Altså, den er bygget på kammeratskab og sociale ting. Og det her med, jeg plejer at sige, at det er kulturen, der skal bære projektet, og ikke projektet, der skal bære kulturen. Og for at tage et eksempel med Dian, da vi henter ham ind, jamen der har det været vigtigt for mig at sige, at det ikke er Dian mod Vorp, men det er Dian sammen med Vorp. Altså, at man er nødt til at indpasse og finde ud af, hvordan er jargonen i vores fodboldklub. Og som jo så kigger, jamen, så kigger man jo lidt rundt omkring noget af det ungdomsarbejde, der bliver gjort ved SK. Er blevet rigtig, rigtig dygtig til det, hvordan de sætter det sammen. Så har vi nogle folk i huset, som har rigtig gode idéer omkring, jamen, hvordan er det, vi rigtig gerne vil skabe rammerne for vores børne- og ungdomsfodbold. Og vi kan kun skabe de her rammer med den her enorme frivillighed, vi også oplever i klubben. Så det følges ad. Altså, VSK, de førte 3. division, da man gik til julepause. Hvad er det helt præcis, de kan? Fordi de har så mange børn derude, det er helt vildt. Ja, altså, de har jo, en god bekendt Jonas, som jeg også havde med at gøre ind i Randers, som jo er kommet derude nu her og er med til at sætte det i gang. Jamen, det de kan, det er jo, at jeg tror, der er nogle årsklubber, der sådan både på partnerskab og på børnefodbold glemmer, hvor stor en by de er i. Og jeg tror, det, som jeg sådan kan se, det er, at VSK er ved at skabe lidt den samme fortælling, som vi har lavet en strategi på. Det her, vi vil være det næstbedste tilbud, der er i byen. Og der har de jo egentlig gjort det lidt ligesom, vi gør det på senior. Det her med, at hvis du ikke slår igennem fra start af, jamen, så skal VSK være det næste valg, du tager. Og det tror jeg også, det er en del af deres strategi omkring ungdomsfodbold. At hvis du ikke spiller ungdomsfodbold i AGF, eller skal vente lidt, inden du er klar til AGF, jamen så er VSK et sted, hvor det kunne være interessant at videreudvikle dig. Og så kan jeg jo følge med i, at de jo begynder at sætte lidt forskellige sejl i søen nu her, som jo gør det meget godt. Som kommer til at bære frugt, sådan kan man sige, i fremtiden, ikke? Jo, det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Det er nogle gode mennesker, de er omkring det, synes jeg. Ja. Nu snakker du om, at I vil gerne være det næstbedste tilbud. Det er I vel allerede? Det følger dig? Ja, vi er jo på seniorplan. Vi har jo stadigvæk et hul i vores ungdomsfodbold, hvor det har været aller vigtigst for os at virkelig give gode ting til dem, vi har her nu her, og tilbyde nogle forskellige ting. Men jo, vi er det næstbedste tilbud på seniorplan, og det skal vi blive ved med at være, og det er en del af strategien. Det synes jeg også, vi viser med både med de drenge, vi har selv, men også de spillere, vi egentlig nu har mulighed for at kan få hjem fra Aarhus. Altså, det er jo mange ting. Altså, så laver I fodboldskole, der er totalt udsolgt osv. Man bliver hele tiden ved. Hvad bliver det næste påfund, som I finder på? Nu gør du, hvis du ser vores Facebook, det gør du en gang imellem. Jamen, nu går vi jo i gang med det her større projekt, Trille Trolle, hvor vi gerne vil prøve at have fat i de her 3-6-årige børnehavebørn, førskolingsbørn, hvor vi inviterer dem ud sammen med deres mor og far. Og egentlig igen prøver at skabe nogle motoriske rammer omkring leg med bold, men mere det her med, at vi prøver at se, at vores forening kan være interessant. Det er jo sådan det nye store tiltag, jeg synes, der bliver interessant at se, om vi kan få nogle af dem her, der ikke er i forening endnu. Så laver vi rigtig mange forskellige samarbejde med DBU og fodboldlinjen, hvis de har en god idé, trænerskole, sådan ting, der bliver afholdt ude på Ulvehøj. Så vi står egentlig sådan rimelig med åben arm og siger, jamen, at vi vil gerne være med på den gode og sjove idé, nogle af vores samarbejdspartnere har.
Hvad med sådan noget som træner? Altså hvis vi snakker ungdomstræner og så videre, det er det, som man i alle sportsgrene snakker meget om, at det hele starter ved ungdomstrænerne, hvis vi skal have nogle talenter, at der skal man simpelthen være dygtig. Hvor godt er man gearet der i vores VFL? Ja, man kan sige, at vi har jo nu her, hvor det egentlig jo, som man oplever mange steder, at mange af de overgangstræner, vi har fra U5-6 op til vores U13-14, at det er forældretrænere. Og det passer perfekt i vores strategi, fordi det er ikke der, hvor vi sådan vil konkret gå ind og sige, jamen der handler det om du er A, B eller C eller D-spiller. Der skal det bare være, at det er fodbold og lejen, der er i højsædet. Det, som vi arbejder hen mod, det er, at når vi kommer fra U14 af, U15 op til U19, når vi begynder der, jamen så skal vi som klub aflønne vores træner. Og det vil sige, at der vil vi rigtig gerne kunne begynde at finde nogle af de her unge trænertalenter, der render rundt i Aarhus, i Grenaa og sådan nogle ting. Fordi noget af det, som jeg synes er det sværeste ved det her, det er det her med, at du kan have en træner, du egentlig følges med hele vejen fra uge 10 op til uge 19. Og det kan for nogen være rigtig, rigtig sundt, men for nogen kan det også være usundt, fordi at så får du ikke andre øjne, der kigger på dig. Du bremser måske lidt din udvikling, og derfor så siger vi sådan, at i vores FB fremadrettet, jamen der skal du have en træner, der nok varetager U14-15. Så er der en ny træner, der varetager U16, U17 og U19. Og det gør jeg egentlig for at udvikle barnet og det unge menneske allerbedst. Det vil sige, det kan godt være, at når man begynder at spille ellemands, at du har været på anden hold de fleste af årene. Men det kan godt være, at du så lige pludselig får en træner U16, der ser noget helt andet, end andre ikke har set i dig. Mm-hmm. Hvor du så får muligheden for det. Og det er egentlig en udvikling af vores fodboldspillere, vi rigtig gerne vil prøve at løfte op til. Altså der har man jo også casen med Jesper Cornelius, kan man sige, et eller andet sted. Det var ikke fordi i Randers Freja, han var vanvittig på den måde, inden han kommer herude. Hvad er det, I har gjort ved ham herude? Jamen, altså man kan sige, at ham og Svend har haft et enormt far-søn-forhold, og jeg tror ikke, havde vi ikke haft Svend herude, jamen, så har jeg også min tvivl omkring, om Jesper var nået der, hvor han var nået til. Men det er klart, det sidste år Jesper er her, der udvikler han sig fuldstændig vanvittigt. Han begynder måske også at finde lidt ud af, jamen, hvad er det kræver for, at jeg vil deroppe. Fravælger måske lidt byture og begynder at fokusere rigtig, rigtig meget på det, han er god til. Og så vil jeg også indrømme at sige, at det tog fart i Danmarksserien, selvom han var skadet, og i Jyllands 1, altså der viser han nogle ting, der, hvor man godt kan se, okay, det er voldsomt, det han kan, altså både hans fart, hans dribling, og også det der med, at han kommer i boksen som kant, altså han var voldsom. Og så vil man så sige, jamen var det bare en engangsforestilling? Det skal vi jo tiden vise. Jeg mener, vi har mellem 2 og 3 nu her, som kunne være de næste, der laver en Jesper Cornelius. Vi har en Kasper Grim, som jeg synes er rigtig, rigtig tæt på at være der, hvor han skal være til, at han skal have lov til at se, om han også kan gøre det samme som Jesper kunne. Ja, ja det er jo fedt at kan sende andre videre, kan man sige, på næsthøjeste hylde, hvor Randers FC har de allerbedste, ikke? Jo, og, ja. Og det er jo det, vi skal. Ja. Ja. Når vi snakker lidt det her samarbejde med fodboldlinjen, og vi snakkede lige om de her træner, for eksempel, som I gerne vil hente rundt omkring fra og sådan nogle ting. Men det, der er vigtigt med den her fodboldlinje, det er jo udover dem, der spiller fodbold, der måske gerne vil ind i en forening som den her, det er også, at der kommer jo faktisk fodboldledere ud, som der er så meget brug for os. Ikke? Jo. Altså man kan sige, alle oplever jo også nu her omkring, nu siger du fodboldledere, jeg vil sige frivillige mennesker. Altså frivillige, der tager sig en rolle i en fodboldklub. Jeg sidder med i et netværk med Randers Kommune, lige netop på baggrund af det her, at der er nogle foreninger, der oplever, at det er enormt svært at tiltrække frivillige. Og der kan man sige, at der har vi de sidste års tid lavet nogle konkrete planer for, hvordan kan du være frivillig i VFB, og hvordan kan du være fodboldtræner, eller fodboldleder, eller hvad vi skal kalde dem. Og det har vi gjort ved, at der er nogle forskellige skemaer, der er nogle afkrydsningsmodeller, der gør, at vi ikke driver rovdrift på frivillighed. Og det har gjort ud ved os, at man måske egentlig har kunnet sådan målrettet se, jamen jeg kan donere 2 timer, jeg kan donere 4 timer til en rollelærer, og har egentlig gjort, at så er der nogen, der er kommet ind, og egentlig har haft en indgang til, jamen jeg var lige stationstræner de første måneder, men har egentlig været tiltrukken af jargonen, og har så løftet sig op og sagt, jamen jeg kunne godt tænke mig at påtage mig en fodboldtrænerrolle sammen med de andre drenge. Okay. Så det har været vigtigt for os, at når vi skal prøve at få fat i nye fodboldledere eller frivillige, at vi er fuldstændig åbne omkring, hvad er det,
vores forventning er, og hvad er den pågældende frivilliges forventning. Og det har gjort, at vi har fået rigtig mange frivillige mennesker ind i huset, og faktisk, som jeg siger, er blevet her mere end en måned eller to, altså de har kørt kold i det. Og det er ved det her med, at vi egentlig har arbejdet de sidste halvandet år på en konkret plan omkring frivillighed. Altså det er en voldsom udvikling, som er sket i vores FB, og der er det jo også vigtigt et eller andet sted, man føler, at hele klubben kan følge med. Og det er jo også vigtigt, at det går for stærkt, ikke? Ja, og altså et er jo, at klubben har været i rivende udvikling. Det har vi også på vores partner og sponsorer, bekendtskaber, som har været rigtig, rigtig fantastisk med, at der er rigtig mange, der faktisk synes, at den her fortælling omkring et alternativ er interessant. De synes, at det er interessant at komme på Ulvehøj og se nogle af de her lokale drenge, nogle af dem, som måske har været i talent, arbejdet inde i Randers, men nogle af dem, vi har fået for os af. Men det, der har været det aller vigtigste, det er jo, at den vækst, vi har fået, den har vi ikke bare proppet i vores seniorafdeling. Altså, vi havde generalforsamlingen i går, og dem, der var der, vi kunne se på det regnskab, jamen, vi har investeret enormt mange penge i vores faciliteter omkring børn og ungdom. Vores frivillige, sådan noget som, at det er vigtigt for mig, at hvis vi har en frivillig, der kommer ind og siger, jeg vil gerne hjælpe til her, inden at den pågældende person egentlig får lov til at hjælpe til, jamen så skal han være klædt eller hun i vores FB-tøj. Altså du skal føle en del af fællesskabet. Så der var nogle huller, vi skulle lappe, som vi har lappet det sidste halvanden år, på netop det her med, at vi skulle huske, at senior kan godt selv stå nu her, nu skal vi have ungdom med og vores børn, hvor det harmonerer rigtig, rigtig godt. Hvor har I hullet hen? Jamen, lige nu har vi vores ældste i uge 14, og så har vi jo uge 15, 16, 17 og 19, hvor vi har fuldstændig tomme huller. Og vi kommer ikke til at få fyldt de huller op. Jo, af dem, der kommer næste gang nu. Så hele fokus, det ligger i dem, vi har nu. Det er dem, vi skal arbejde med. Det er dem, vi skal tilbyde de bedste ting, de bedste faciliteter. For det er dem, vi skal leve af. Og så, hvis du så spørger mig, jamen, hvornår kommer jeres næste senior? Jamen, det kan du så selv lægge til. Der går jo nogle år, før at vi selv kan producere vores seniorspillere. Men så siger, lige nu der har vi en stor, stor gruppe, hvor jeg tror, den ældste, vi har i truppen nu, i Danmarks truppen er 27, så kommer de ned af, der er 20, 21, 22 år. Så dem skal vi leve af nogle år endnu. Og det gør vi aller bedst vel, at vi i hvert fald kan vise, at vi kontinuerligt kan være Danmarks seriehold. Men kan det være lidt et problem, man ligger på Ulvehøj? Altså man ligger sådan en lille smule uden for byen, eller hvad? Når vi snakker unge mennesker. Geografisk ligger vi skidt. Altså specielt for vores børn og unge. Altså man kan jo sige, at du kan jo bare se, hvis du har en uge 13 spillere, der selv må cykle til træning for eksempel. Det er jo nogle skidt veje. Altså der er ikke rigtig noget. Altså du kører på den store hammelvej og de ting der. Ja. Og der kan man så sige, at der sidder vi jo også som klub og arbejder ind i en strategi, der siger, jamen når vi så endelig får flyttet familien herude, så vil vi rigtig gerne kunne tilbyde anden fodbold samtidig med. Det vil jo så sige, at vi har oplevet enorm succes på vores fitnesscenter, hvor at vi godt vil have, at mor og far lige træner den time, barn spiller fodbold, og så kører man hjem sammen. Nu er når foråret kommer, der skal vi jo have rigtig, rigtig gang i de nye opsatte paddelbaner, vi har lavet her i slut sommeren her. Så vi vil rigtig gerne have, at vi snakker meget om den her tretrinsraket. Altså at mor og far laver noget, imens barn dyrker sin idræt. Og så er drømmen jo, at vi på et eller andet tidspunkt også får et sted, hvor du kunne nyde et sundt måltid mad, inden du kører hjem igen. Det vil jo sådan være det essentielle, at man kan træne og spise sammen, og så kan man køre hjem som familie. Så det arbejder jeg på, og det er også derfor, jeg siger, at når vi investerer i vores børn og ungdom, så investerer vi i det tilbud, de kan få herude, fordi det skal blive ved med at være enormt interessant, at de er her. Ja, og så er der jo også nerve i det med at være Vorup. Man kan godt mærke, at der er mange, der har været medlem af Vorup i rigtig mange år. Der er det helt ind i hjertet. Ja. Der er et eller andet specielt ved den her klub. Ja, det er der, og det er jo på godt og ondt, fordi at, der er jo også nogle fantastiske mennesker, som har drevet frivilligheden lang tid før jeg blev født herude. Og der kan man også, der har det været vigtigt for mig, og vise, at vi kunne skabe nogle resultater. Fordi mange af de ting, som jeg jo går og gør, har jo været drevet på frivillige hænder i gamle dage. Så det har, der har været lidt længere ind for nogen om, og ind i det store blå borgerbjerg omkring, at det var den rigtige satsning, vi lavede. Og man kan sige, at vi kom jo til at stå på mål for det. Min første aftale i VFB var jo sådan en tidsbegrænset aftale for at se, om det kunne holde stand. Og det viste sig så, at det kunne. Jeg kunne i hvert fald tjene min egen økonomi hjem.
Og endte jo så ud i, at man så valgte at sige, at jeg blev ansat på en almindelig ansættelsesaftale. Og det er et stort skridt for en forening, altså at have en fuldtidsansat ung mand til at rende rundt herude. Men man også... Ah, ung og ung. Ja, okay, jeg vil være der, men jeg synes stadig, jeg er ung. Men det er at rive op i frivillighed og i nogle ting, som er blevet varetaget af andre frivillige de senere mange år. Og der kan man bare sige, at jeg synes jo heldigvis, at det viser sig, at satsningen har været den rigtige, fordi vi har nået rigtig meget på rigtig kort tid, og vi er på vej et rigtig godt sted hen. Altså, du skal i hvert fald også have respekt for de frivillige, kan man sige. Når du er ansat, så ser du tingene på en lidt anden måde, ikke? Selvfølgelig. Og du spurgte mig på et af dine første spørgsmål omkring, hvis jeg ikke var her. Så, som jeg siger, det er det vigtigste for mig, det er, at vores FB står, som det skal stå. Også den dag, hvis jeg skal noget andet. At det ikke bare har været en eller anden sjov rejse, den påsiddende herrebestyrelse synes var fedt, og vi skulle prøve alt muligt. Og så når der er nogle personer, der ikke er med mere, jamen så falder det hele sammen, når vores FB falder sammen. Altså, så det arbejder jeg på hver eneste dag, at der er andre, der vil kunne gå ind og egentlig tage over på den her, hvis jeg på et tidspunkt skulle noget andet. Hvis du skulle have hjælp til et eller andet i den perfekte verden, hvad skulle det så være? Jamen, hvis jeg skulle have hjælp, jamen, så kunne jeg jo godt, ønske mig, at jeg fandt en pengetank, hvor vi kunne ansætte vores førsteholdstræner på fuldtid for eksempel, eller deltid, så jeg havde med ham at gøre endnu mere, end jeg har over telefonen. Så er det klart, der hvor vi kan se, at vi kan løfte os rigtig, rigtig meget, jamen det er jo på det her SoMe og Facebook, altså det her med, at vi skaber nogle fede rammer på de sociale medier. Og der kan man sige, der kunne jeg også godt tænke mig, at der fandtes en pengetank, hvor man kunne sige, der fik vi en, der sad her i 20-25 timer om ugen, så vi løftede det endnu mere. Men ellers så synes jeg faktisk, at vi er et sted, hvor de roller, vi har brug for, de varetages af nogle fantastiske mennesker, der gør en kæmpe, kæmpe indsats. Og det er ikke alle, man kan honorere med lønaftaler og sådan ting, og det gør vi heller ikke. Så der prøver jeg altid at prøve at lave noget andet med dem, for virkelig at anerkende og sige tusind tak. Nu vil jeg sige, noget af det, vi kom ud med nu her, det er det her, jeg kalder hverdagens helte. Fordi hvis alle vores frivillige ikke var her, så var jeg heller ikke. Altså, det kan godt være, det er mig, der står ud til og giver hånd til sponsorer eller til aftaler, vi får lukket. Men det er alle de frivillige, der tager læsset bag mig, altså, fordi det er dem, der kommer her efter deres normale arbejdstid, træner vores unge mennesker. Vi har nogle fantastiske holdledere, som bruger enormt meget tid på det her. Så det er dem, der skal have den største anerkendelse. Og så har jeg ikke dem, så har jeg heller ikke et, altså, så er det ikke interessant altså, at have en ansat på fuld tid her. Så det skal de have æren for. Men det virker sådan lidt, Jonas, at du er sælger, men du er også fodboldmand som sportschef og skal finde spillere osv. Hvilken del kan du egentlig bedst selv lide? Ja, det er et godt spørgsmål. Jamen jeg kan lide, jeg elsker fodbold, og jeg er en fodboldnørd, altså, og jeg elsker at komme ud og møde sponsorer og partner. Så jeg kan ikke sådan helt sige, hvad kan du allerbedst lide? Men jeg synes, det er interessant at skabe en fortælling med erhvervsfolk. Altså få nogle erhvervsfolk på en ærlig fortælling til at synes, at det er interessant, det vi går og laver herude. Det synes jeg faktisk er fint, fordi det man skal huske på, det er, at når jeg får en sponsor ind, der ligger x antal kroner, så har jeg rigtig, rigtig mange penge en gang imellem at lave fodbold for vores børn og unge og op til vores senior eller til andre projekter. Og det er det, jeg synes, der er interessant at gå ud og finde noget økonomi, hvor vi kan skabe endnu federe fodboldrammer for dem, vi har her nu her. Og der er det vigtigt at sige, at sådan en lille ting, for eksempel, at jeg finder en sponsorer, som siger, at jeg vil gerne være med på jeres rejse. En del af beløbet, dem vil jeg gerne have, at UTI har en trøje, de kan møde ind i. Altså den glæde at se, at 25 UTI drenge får en trøje på, hvor deres navn og et nummer og logo og sponsorer logo på ryggen. Det er den største glæde ved det. Så det er jo der, hvor jeg siger, at jeg elsker at lave det fodbold, og jeg elsker at finde pengene til at lave fodbold. Ja. Det er i hvert fald sådan, jeg er i den perfekte verden for dig lige nu, ikke? Jo. Jamen Jonas, held og lykke med projektet, ikke mindst for alle medlemmerne her i Borup FB, og så kommer vi nok til at snakke sammen igen i fremtiden. Tak for det.